Vildt! Ja. Hvad skal der ske? Vi er taget ud på Roskilde Festival sammen med Anders Hemmingsen. Nej. Vi har lige lavet en sang om festivalen, og den bliver banger ud, så jeg tænker, at vi går ud og finder nogen, der spiller sang og hilser på nogle fans. Og så har vi også nogle små gaver med til dem. Så lad os gå ud og se, hvad der sker. I hvert fald politiet vil have noget snus, tror du det, William? Vi laver lige YouTube, ikke? Har du nice tøj på? Vi bliver så meget stilet. Nej tak. Så fik vi nogle billeder i dag. Kigger, han står lige og snakker med en fan. Anders Hemmingsen, han pisser lige i hegnet. Hans telefon, den virker ikke. Hvad? Han kan ikke tage nogle billeder af mig. Nej, hvor tøjs. Fuck, hvad nederen gjorde. Vi laver bare noget YouTube. Det er content, der Anders, han pisser i hegnet. Tag, vi godt få det. Du skal ikke glemme dig. Jeg står bare her i hjørnet. Kan du tage billedet? Emil, nej, du skal sgu også være med. Jeg tror, det lyder op. Hvad? Hvad? Ja. Nej, nej, det er kongen sådan her. Er det det? Hvad siger du, Anders? Er det det? Ja, det er Anders. Se, for det er Anders Hemmingsen for helvede. Hvad er det her? Kig nu. De skal lave en baglænder. Konge! Det er content. Det er content. Præcis, have en god fest. Ja, tak. Der er også nogen, der filmer dem. Hvad? Der er, nogen, der er også nogen, der filmer, at... Hvorfor hvis I to gik over og filmede de to? Altså, I to. Det er også Jesu-brødre. Det er bare for Italien. Hvad? Hvad laver I? Jamen, fuck gerne, hvad er det? Er det en sindssygt havvagt? Jamen, ikke, der kan høre. Men de ringer, så du gerne til snus. Så her får du lige en pakke. Tak, du. Eller giver du bare snus til alle, jo? Man kan ikke gå. Man kan ikke have en hård vagt. Altså, det er ikke lidt dårligt. Man bliver nødt til at gøre den bedre med noget snus, ikke? Ej, det er ikke den forkerte sang. Spiller hesten. Den forkerte sang. Cut, cut. Hurtigt spørgsmål. Hvad fuck laver I? Hold op. Det er fuldt den. Vi vil lige bare med det. Det er fuldt den tid til. Det er nemlig rent. Nej, jeg har valgt det. Hvad så, Hemmingsen? Ja, ja, ja. Hej, hej. Jeg vil virkelig gerne gå med Johnny Madsen. Det er en festival. Nu kæft, Anders, vi gider sgu ikke det der familie. Eller bangers her noget. Bangers. Kun bangers. Vi vil lige gøre et fuldt billede også. Ja. Altså, hvem tror du, vi er? Vi skal have det på, Anders. Hvad fuck? Hvad fuck? Hvad fuck? Hallo, hallo, hvad fuck? Hvad skal der her? Danmarks smukkeste festival. Hvad? Du bliver ved? Vi vil bare gerne have et billede! Nu må vi tage et billede! Ja! Ah, Vilf, var det der? Vil du op til Vilf? Smad ham! Hvem op og smad Vilf? Det er en ny challenge. Jesu-brødre Hemmingsen stiller sig tilfældig sted. Vi venter indtil der kommer fans. Okay. Kommer der noget snigende langsomt? Der kan også sige langsomt. Det er forbi. Nå, fuck. Det er ikke den dumme challenge. Storhedsvandvid. Ja, det er en dårlig challenge. Fuck. Vi laver et eller andet, hvor vi filmer, at vi har et kæmpe kampløb, hvor vi bare kaster snus. Og der er nogen, der løber efter det. Kan I få nogle flere ringe til det? Er I klar til kapløb, drenge? Er I klar til kapløb? Bier, op på række! Jo, jo, op! Op på række her! Lykke! Jeg så dig første gang på den der Jilly-video. Ja. Og jeg vil bare gerne sige, at det var meget sjovt. Det var meget sjovt, at jeg købte den af. Nej. Og jeg synes, det var så i orden. Nej, skal jeg have en bakke snus, eller hvad? Det er noget snus. Ej, åh! Ja, han taler nok. Er det et rigtigt digitalt kamera? Ja, det er et rigtigt kamera. Hvad tror du, det er?
Ja, jeg tror. Hvem har sådan noget? Bare med... Man skal meget, man skal meget, meget sej for at have sådan noget der. Ja, ikke? Man skal måske være YouTubers, man. Måske være YouTubers. Hvad så, Anders? Nu er for nok nu. Du for nok? Ja, det er for meget. Altså, vi kan ikke gå i fred. Folk er søde, ikke det, men... Vi skal ind til de kendte igen. Ja, det skal vi ikke. Ja, det er der, vi hører til. Vi gider ikke have pøblen. Vi gider ikke være sammen med pøblen. Proletarerne. Ude i almuen. Det er simpelthen... Det er noget værd noget, det her. Er det? Det er snus, Arne. Vi er kæmpe fans. Vi har reddet hele festen. Tak. Kan jeg bare snus? Ja, det er snus. Vi deler snus. Ja, vi deler gratis snus. Og når vi er stiv nok, går vi til se og finde. Hvad så? Altså, Isebrød, de har også en kæmpe Isebrød. Kender I dem? Jeg ved dem. Kender I kun Anders? Kender I kun Anders? Sorry. Sådan kan det gå. Det bedste, drenge. Vi kan bare gå random i den leje, det her. Og så bare... Jo. Den der. Ja, vi gør han. Jeg skal nok tage den. Vi kan bare give dem pakken. Bare lige give dem nogle par stykker. Han er lige bag jer. Hvad er det, vi skal hen? Vi skal væk fra. Vi skal over, vi skal være bedstestyr. Vi skal over, vi skal være bedstestyr. Det er 2 sekunder, jeg skal tage det godt. Rutinerede hænder. Er vi klar? Nej, han er også en superpopper, mand. Ja, vi skal have væk 2 med ud. Er I klar? Du tæller noget fra mig. Åh, Janne! Janne! Ses på bloggen. Nå, men det var da en succesfuld selvmordsposition. Ja. Nej, var det bare fedt at være kendt. Jeg synes, det gik godt. Ja, det gik fint nok. Jeg har haft så mange billeder, du. Fint nok. Det ved jeg ikke. Hvad synes du, Anders? Vi vil gerne hjem nu, ikke? Jeg vil også gerne hjem nu. Væk herfra. Halv time i mørket, så er det bare væk. Væk. Skal ind og være kendt endnu. Væk.